Denne flotte bygningen er stor, grå og helt smaskfull av turister. Over til deg, Fannar. Jeg så jer ikke. Jamen, jeg er i Hallgrímskirkja lige nu, hvor der er mange turister. Det er et meget berømt turistområde på Island. Hallgrímskirkja er i Reykjavik og blev bygget året 1948. Den er grå og meget smuk. Hvis I kommer til Island, skal I besøge Hallgrímskirkja. Over til dig, Otti. Godt að vita, Fannar, men hvis vi skal snakke om store, smukke og bemærkelsesværdige bygninger, så selvfølgelig er vi nødt til at tale om Hörpu. Over til dig, Fannar. Forhåbentlig vil du møde nogle danske, som du kan snakke med. Jeg går her rundt ind i Harban og leder efter nogle udlændinge til at snakke med. Ja, god dag. Vi har her 2 mænd fra Norge, og vi skal tale lidt om Reykjavik. Hvad synes I om Reykjavik? Jeg har oppdaget at Reykjavik, der er det veldig mye vær. Det regner, og så er det mye vind, Ja. og så plutselig så er det lidt sol. Ja. Og så her er det mere vær end det er i Syd-Norge, hvor jeg kommer fra. Ja. Hvad synes du? Det er vanskelig å sette ord på det, men jeg liker Reykjavik. Ja, okay. Ja. Den er meget smuk. Mm? Er den ikke smuk? Ja, den er det. Ja. Den er det. Så I kan godt lide Island over det. Alt. Nå skjønte ikke jeg, hvad du spurgte om. Island. Ja, Kan I lide det? ja, det kan vi lide svært godt. Island er flott. Ja, tak for det, Fannar. Men nu er det Island yndlingssted, den gamle og gode sted, byens bedste pølse. Man kan altid få en varm pølse med Coca-Cola til. En stor fordel er, at stedet er temmelig billigt. Over til dig, Fannar. Hej, jeg står her for byens bedste pølser i Reykjavik. Hvis I kommer til Reykjavik, skal I besøge byens bedste pølser. Og nu skal jeg sige, hvad August lærer. Sporten i dag var meget interessant. Første spiller mod første i idrætterhallen i Værslo. Skal vi kigge på måske? Okay, Haldor, det var ikke gået kamp for dig i dag. Nej, ikke godt, ja. Men du er gået. Nej, jeg var okay. Ja. Hvad synes du om dit fodboldhold? Min hold Var ikke god i dag. Nej, vi var gode. Den andre hold var bedre. Ja, Ja. det er sandt. Men hvad skal du gøre i fremtiden? Skal du holde det af for dem? Keep Ja, going. jeg vil gå til spille for Barcelona FC. Det er meget flot med Lionel Messi. Nej, han spiller med mig. Ja, det er rigtigt. Ja. Tak, Haldor, tak. Ja, tak lige mor. Og over til Otur. Det var meget flot for idrætsskolen i dag. Det er alt vi har for nu. Jeg er Berglind. Jeg er Otter. Hej hej.